beskeden til ledvogteren om, at nu kommer toget, og så skal hun ud og lukke ledet, så lastbiler og biler på vejen ikke forvilder sig ind på skinnerne. Kaj, hvordan går det med indsamling til det her byggeri, til Jernbanemuseet? Det er gået rigtig godt i den seneste tid. Vi har faktisk de penge, der skal til for at bygge første etape af byggeriet. Cirka 800 kvadratmeter kan vi bygge for de penge, vi har nu. Og det glæder vi os rigtig meget til, for vores lokomotiver og vogn ruster jo og rådner, når de står ude i alt slags vejr. Klimaet i Vestjylland er ret hårdt ved både jern og træ. Så det vil gøre arbejdet meget nemmere for os, når vi kan få det i hus, og man kan sætte det i stand, uden det straks begynder at forfalde igen. Hvor langt er vi nået på planken med det penge, der er nu? Vi kan bygge cirka herhen til. Og det er cirka det halve af byggeriet, vi kan lave. Her kommer man op til museet nede fra havnesiden af. Og så kan vi få undertaget cirka herhen til. Og så kommer den eksisterende bygning, godsekspeditionen, kommer til at ligge inde i den store hal. Ja. Så den bliver selv en udstillingsgenstand, kan man sige. Ja. Og der er vist dernede etape 1 og etape 2. Ja, etape 1 slutter her. Ja. Og det er her, man kommer op til museet. Det er næsten halvdelen af. Ja, det er cirka det halve. Ja. Og så er vi jo i den situation, at vi har jo pengene til byggeriet, men der kommer jo nogle følgeomkostninger. For eksempel til elinstallationer, vi skal have lys i den nye bygning. Og der kommer også en afløbsproblematik, hvor vi skal have drænet vand fra taget væk fra grunden. Og vi har jo en indsamlingskonto, som er oprettet, sådan at folk kan hjælpe os, hvis man har lyst til at give en skærv. Ja. Og det kan være 50 kroner, eller det kan være 1000 kroner. Vi har fået mange forskellige beløb, mange forskellige mennesker inden for det spænd der. Ja. Ja. Det er en klokke, som sad på det sidste damplokomotiv, der arrangerede på havnen i Struer. En HS'er, som vi kan se på billedet heroppe. I 50'erne var der stadigvæk fire rangerlokomotiver, der arbejdede ad gangen i Struer. To store F-maskiner, som rangerede i henholdsvis øst- og vestenden af stationen. Og så de to mindre HS'er, hvor den ene betjente havnebanen, og den anden betjente dels maskinedepotet og dels godsekspeditionen, og flyttede vogn rundt de to steder. Ja. Her i sommerferietiden uge 27-32, der har vi ud over de sædvanlige åbningstider, som er mandag og onsdag formiddag, der har vi så også åbent torsdag og søndag eftermiddag fra kl. 13 til kl. 16. Gå ikke over sporet. Der kommer tog. Gå ikke over sporet. Der kommer tog.